Mit navn er Stig Jessen. Jeg er dyrlæge i Fødevarestyrelsen og arbejder i veterinærrejseholdet. Vi vil i år, ligesom vi har gjort nogle af de tidligere år, lave nogle kontroller med fokus på fjervildt og især med fokus på det, vi kalder smitteforebyggende foranstaltninger mod fugleinfluenza, med fokus på sporbarhed, omsætning og også, at når man opdrætter fjervildt i det antal, som nu kræver, man er registreret i COR, har en registrering, og at den er ført ajour. Vi laver kontroller både hos opdrætter, hos omsætter og også hos nogle af dem, som modtager fjervildt. Og for at sikre os, at vi kan følge følge de fugle, man sætter ud i naturen, helt tilbage fra, hvor de blev klækket, hvor de er blevet opdrettet, hvor de er blevet omsat, og hvor de så ender med at blive sat ud henne. At vi har styr på hele den sporbarhedskæde. Fugleinfluenza har de seneste år været et stigende problem i Danmark. Der er masser af udbrud og masser af situationer, hvor vi bliver nødt til at slå besætninger ned for at undgå, at smitten spreder sig. I de tilfælde, hvor vi finder smitte, der har vi behov for at vide, hvor de dyr de kommer fra, hvor de har været, eller hvilke dyr de har været i kontakt med, og også hvor de eventuelt kan være solgt hen, sådan at vi kan spore eventuelt andre smittebesætninger. Og meget af vores arbejde på at forebygge fugleinfluenza vil derfor have fokus på, at vi har styr på de optegnelser, som dem, der opdrætter fjervildt har. At de kan gøre rede for, hvor deres æg, hvor deres fugle kommer fra, at de ved, hvem der har solgt dem, det, hvornår de har modtaget, hvor mange de har modtaget, at når de sælger fra en besætning, har styr på, hvem der har købt dem, hvor mange de har købt dem, og hvornår de har købt dem. Og også, at hvis man importerer fugle, at man så for det første er registreret som importør af den art og fra det land, men også, at man har sikret sig, at de fugle er ledsaget af de rigtige sundhedspapirer. Og det er primært det, der hedder Traces sundhedscertifikat, hvor en dyrlæge i det land, hvor fuglene de stammer fra, eller det kan også være rugæg, hvor de stammer fra, har skrevet under på, at de er fri for fugleinfluenza, at de må fraføres fra den besætning, og at man har udstedt det her certifikat, så følger fuglene helt til det sted, hvor de ender med at blive sat ud i naturen. Den jæger, der modtager fugle for at sætte dem ud i naturen, han skal sikre sig, at de fugle, han får, de stammer fra et godkendt opdræt. Det vil sige, at de kommer fra en besætning, der er registreret, at hvis det drejer sig om råerne, at de fugle, man modtager, de er testet og fundet fri for fugleinfluenza, at der medfølger en kopi på det testresultat, og så skal han sørge for, at han kan gøre rede for, hvorhen fuglene er sat ud. Det vil sige, at man skal føre nogle optegnelser, der viser, hvor mange af den pågældende art er sat ud, hvorhen på ens ejendom, på hvilken dag. Og de optegnelser skal man gemme, og dem skal man kunne forevise, hvis man får kontrol. Og man skal være opmærksom på, at optegnelse, det er noget, man laver på det tidspunkt, man foretager handlingen. Det er ikke noget, man først gør, når jeg banker på døren og spørger, hvor din fugle sat ud henne. For så er det ikke sikkert, man kan huske det. Det er ikke sikkert, man kan huske, hvor mange det var, og præcis hvilken dato det var. Nej, optegnelse over udsætningen, det er noget, man gør på det tidspunkt, hvor man foretager udsætningen. Der laver man notat, og der er ikke noget formkrav til det, andet end at man skal skrive ned, hvor mange, hvorhen og hvornår de er sat ud.